vise, hvordan man sætter en valgplakat op, så den bliver hængende. Også selvom den kun er 3 mm tyk. Og også selvom kanalplasten løber den anden vej, mange af jer påstår til. Det vigtigste er, at man sørger for at få plakaten gjort så stiv som muligt. Det gør man ved at sætte 2 plakater sammen, så man har en på hver sin side af den post eller lygtepæl, man skal hætte. Så små strips til siden. Vores plakater leveres med huller hele vejen ned i begge sider. Det samme herovre. Men dem gemmer vi lige til senere. Så det har jeg gjort nu, da jeg har bare stripset den ene side, så nu har vi sådan en fin bog her, vi kan sætte rundt om en lygtepæl. Når den her kommer rundt om lygtepælen, så vil den stå og svare en lille smule, som også vil gøre, at vindtrykket det fordeler sig anderledes. Okay. Og dermed bliver mindre følsom. Magnus troede, vi sendte live. Han gemmer sig her bag lygtepælen. Det viser, hvor tynd han er. Han kan faktisk gemme sig bag en lygtepæl. Bare være en tyk løb. Hvad siger du, Tobias? Er det bare fedt at se på arbejde, eller? Ja, det var. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er for nogle overvejelser, du gør der, når du står og sætter sådan en plakat op, Magnus? Jo, det er godt. Jeg har fået et stripsmaske at bruge. Det er den første ting. Men hvad er det, der er vigtigt, når man skal sætte sådan en plakat op? I forhold til, at den bliver hængende, og i forhold til... Ja, at man selvfølgelig får spændt sin strips op, men ikke for meget. Man må ikke spænde dem så meget, så plakaten går i stykker. Fordi så er der ikke længere noget at holde i. Fordelen med den der plakat er vel med de der 10 huller, de er nemme at sætte sammen, hvis man vil sætte på for- og bagsiden af den. Lige præcis. Så ser det jo pisse godt ud. Tak. Så sætter vi den med fast. Så har jeg nogle flere strips her i lommen. Så jeg kan få lov til at blive i. Og hvis du nu havde været rigtig smart, så havde du taget nogen med hjemmefra, der var lidt længere, ikke? Hvor langt skal de cirka være, tror du? 550 mm er en rigtig god størrelse. 550 mm. Ja. Nå, hvis man lige har spændt den til, så de følger den almindelige bue med rundt på det. Så blæser den ikke ned i stille vejr. Nej. Og ja, det der været lige så nemt, hvis det var en kraftig plakat, der er jo en eller anden vis svej i den her. Eller det så havde man skulle trække lidt hårdere i den med den risiko, at man så måske kunne have knækket den. Ja. Så derfor er en 3 mm det, vi synes, der er det bedste valg til de her sandwiches. Men det er også det, man bruger i Tyskland til alle valg dernede, er det ikke? Det er nemlig det, man bruger i Tyskland til alle valg. Så tror jeg, det blæser omtrent så meget. Nej, jeg tror ikke det. Det gør det ikke? Nej, jeg tror faktisk, det blæser noget mindre. Hvad er det for så? Så er det selvfølgelig også vigtigt, at man får en plakat, der er risifast, så man ikke ender med at have en plakat, der mangler budskabet, når den er hængt et øjeblik. Vi trykker jo direkte på pladen, så det er jo sådan set, det er jo blandt andet derfor, det er fedt, ikke? Det er jo en god ting, især hvis det også regner. Der er papir og vand, det har det heller ikke så godt sammen. Og hvis jeg så havde været klog, så havde jeg nok lige skåret dem her til, inden jeg havde hængt dem op. Så det kan du så dokumentere af hvad? At det er godt, at vi får nogle løntilskud til at have mig til at gå. Altså, jeg har kun et problem med den der lige nu, Magnus. Det er sådan, som du har hængt den op der. Jeg tror aldrig, den kommer ned igen. Jeg tror, ulven skal blæse rigtig hårdt, før den forsvinder. Men man skal bruge dobbelt så mange plakater, hvis man skal lave det setup der, ikke? Til gengæld kan man også se den på begge sider. Er det rigtigt? Nå ja, selvfølgelig. Og der kommer i hvert fald ikke nogen vind ind under den, som så sørger for at blæser ned eller knækker på midten. Fordi det er vel det der med at knække på midten, at man kan være nervøs for i forhold til tykkelse. Prøv at lege, at vi er vidt på blæser. Og det er selvfølgelig både fordi den buer, men også fordi at du har to, så man kan sige, at hvis du skulle have en vind ind under, skulle trykke den, så snakker vi seriøst meget vind, ikke? Og underlig vind. Og underlig vind også. Styrken i sådan en konstruktion her er mange dobbelt af, hvad materialet kan holde selv.
Og det vil være lige meget, hvor meget materiale vil deformere. Altså ikke ændre noget på det her. Skulle der komme til at trykke vind på det her, så vil det stabilisere igen i samme form, som det havde. Det er sgu da cool. 15 kroner stykket, som plakat koster, ikke? Det er da billigt. Det er altså alt, Ja, fedt.